Nej, men det er bare sådan en hypotetisk set spørgsmål. Ja, det er altså ikke en vej. Det er altså ikke en mobil. Det er altså ikke vej. Jamen, jeg har sgu ikke nogen på mig. Det er Jo. bare sådan en hypotetisk set spørgsmål. Fang ham nu, Pablo! Jo, Så hvad var så? fik på mig. Det er præcis. Så hvad? Jamen, det er også okay. Nå ja, bare lige, okay. Kan du lige hurtigt søge på noget op i systemet for mig? Hænder, ud af bilen. Det er en af mine venner, Jens Du trækker ikke, du løber ikke. Har han nogen, er han efterlyst for noget? Ej. Ja, okay, det er okay, men jeg hedder Lars Larsen, ikke? Kan du tjekke, om min bil stadigvæk er efterlyst? Nå, yes, det er okay. Ja, de gav mig sgu ikke et svar på, hvad straffen er for sorte. Okay, jeg skal nok tage med. Jeg skal er på vej over til dig med ham. Jeg prøver bare at få ham til dig. Hvor så selvfølgelig? Ja, det er den eneste måde, jeg kan transportere på. Hvordan døde han? Han blev stukket af nogle personer. Er det dem deroppe? Pas. Hvad vil jeg sige? De kørte den vej i hvert fald. Jonas, hvad sker der? Godt. Hold lige øje med, der er nogen deroppe. Så Nej, pas lige på. enten er de deroppe, eller så er de kørt rundt om hjørnet. Så bare lige tjek mig med. Ja, det er jeres kollegaer på hospitalet. Ved du hvad? Hvad? Du skal jeg tage? Jeg kan også godt tage jeres kollegaer på hospitalet. Nej, jeg tager sammen. Det er fint. Ja,